Det var godt nok for farligt noget med det cyklen. Vi skyndte os videre til universitetet i Esbjerg for at finde en, som kendte noget til Geo. Ja, så er vi jo taget ud på Aalborg Universitet i Esbjerg, og vi har fået mulighed for at stille nogle spørgsmål til en af de prominente medarbejdere her på stedet. Lektor Lars Peter Hovmøller, som har haft æren af at undervise og været i fagligt og socialt samvær med Geo tidligere her på stedet. Jeg vil lige sætte dem ned, så vi kan få interviewet Lars lidt. Og først og fremmest så vil jeg jo godt sige, at vi er utrolig glade for at få lov til at komme her. Det er jo en stor oplevelse for sådan nogle ikke uddannede personer, som også er kommet med det her høje miljø. Men ja. Jeg vil godt lige spørge en gang, hvordan har du sådan, nu har Geo gået her i mange år, hvordan har hans optræden sådan været i laboratoriet? Så? Jo, det er da gået meget fint. Altså, vi må selvfølgelig indføre en sikkerhedszone på 10 meter omkring ham. Og efter han udfører sine eksperimenter, så har vi det også på forholdsvis kort tid fået genopbygget laboratoriet. Jeg tror også, at laboranterne er kommet ud af behandling på nogle andre tidspunkt. Ja, jeg har godt hørt, at der har været lidt problemer i den retning. Men du mener, det er... Ja, det tror vi er ved at komme også. Okay. Ja, så kan jeg også godt tænke mig at spørge lidt om, hvordan Geos sociale engagement har været her på stedet. Ja, han har jo for eksempel altid været en ivrig festdeltager, og der var lidt mere, at han under festerne jagtede en af mine kvindelige kollegaer, en vis Ulla Trasborg, men jeg tror ikke, han fik noget ud af det. Ulla Trasborg? Ja. Okay. Det kan jeg ikke helt huske, men... Nej, det tror jeg også, de fleste kan. Okay, ja. Men hvordan klarer han sig sådan rent fagligt og til eksamen? Jo, han var en af de få opvagte studerende, som fandt ud af, hvordan han skulle gøre for at få en ordentlig karakter. Altså det er jo selvfølgelig bestikkelse, jeg tænker på. Ja, han har altså også fundet ud af, at det var noget med portvin og småkager. Ja. Det hjalp også til opgangsprojekt, for ellers var det jo gået knap så godt. Ja, men det ville jeg også have skudt ham det, nemlig. Det vil jeg ikke kunne forstå. Nej. Men han kom jo også ud herfra på et tidspunkt, og det var jo ikke nemt at få ham afsted, kunne jeg forstå, på nogle af de andre af hans lærere. Hvad er din vurdering af det? Ja, vi fik da smuglet ham ind i Arla, og der fik han da også i løbet af ret kort tid kørt den virksomhed i seng, kan jeg sige. Man har forsøgt at forklare det med noget Campinen af sammenlægning og Mohammed-krise, men altså, det er selvfølgelig Geo, der stod for det. Okay. Det kostede dem nogle milliarder. Ja. Men nu har de summet af. Jeg er slet ikke klar over, at han var så dybt involveret. Det er han skjult godt, men, ja, men han har nogle skjulte sider, som de andre ikke kender. Altså. Ja. Han har gået her i 5, eller var det 6? Ja, det føles meget længere. Nå, det gør det. Ja. Nå, du savner ikke hans tilstedeværelse? Jo, det var selvfølgelig mere spændende, kan man sige, på den anden side. Efter han forlod stedet her, så har jeg da nedsat min medicinforbrug, og det hele går sådan lidt bedre. Ja, okay. Jamen, det er godt at høre. Jamen, det var sådan en kort beskrivelse af Geos situation og hvordan han var her på stedet. Men hvis man nu skulle vurdere ham på en skala fra 1 til 10, som både går på det faglige, på det sociale og på det rent menneskelige på samme tid, hvor vil du så sætte ham hen? Ja, må man bruge brøker. Ja, det er jo. Så det der været sted sådan 0 og 0,2. Okay. Ja, for 0 det så er det værste. Jo, så ja, det er klart. Jamen, vi siger mange tak, Lars. Så vi skynder os videre til lidt længere nu. Her der var noget værre noget det der. Det var kun negativt det hele. Lad os tage en tur til Kolding og kigge på det bryghus, Geo har lovet, vi skal bygge. Det går nok højt ved græs her, ja. Hvad satan er med skæv den der her? Nå, der er du! Kom! Det her det foregår, du!
Ja, goddag. Det her er det nye Kolding Bryglaug. Ja, det er det. Og, men nu har jeg været inde og kigge, fordi jeg kan se, at det er ikke ordentligt indrettet endnu. Men det er jo noget, vi har diskuteret i lang tid, faktisk. Men det er altså ikke rigtigt for, at der kommer noget bryggeri her. Så jeg håber snart, han skiller sig af med hende. Ja. Hvad så med alle de æbler her? Det skal man da bruge. Går han til at få det samlet op? Jo, men Geo er jo meget praktisk anlagt, fordi han laver jo en forfermentering herude på græsplanen. Og jeg kan se, hvis man kigger over til venstre herovre, så er han ved at lave noget med noget aroma græs. Og det bliver nok til det første julebryg i år, hvis jeg sådan lige skal vurdere det. Men altså, om vi når at få det indrettet til jul, det er jeg ikke helt klar over endnu. Så, men det håber jeg da. Gærtanken, den har han sat her med skovl opad, kan jeg se. Og næskekar herovre ved siden af her. Det skal lige gøres lidt rent, men det er ikke noget, det er jo han godt så højt op i. Han har arbejdet ved alle. Det betyder ikke op meget. Så ja, men alt i alt, så håber jeg da på, at der bliver godt gang i en hernede, om ikke andet så i starten af det nye år da. Ja, for det er sådan, når man lige kigger lidt omkring det, kan der godt ligne noget terrorceller. Der ligger måske nogle små bomber. Ja, men det har jeg ikke ret meget forstand på, ja. Det duer simpelthen ikke. Ej. Det er jo ikke dårligt. Ej. Fordi han har jo før haft noget med terrorister om bog at gøre, og sådan noget, hvor han har lavet nogle sprængstoffer og sådan. Så det synes jeg ikke, vi skal blande sammen nu, vel? Nej, PT, de har kigget over ham her. Ja, nej, ved du hvad, jeg synes, vi skal tage videre. Ja, det gør vi. Okay. På her, Nette. Hvad siger du til det? Nu kan du rigtig se, hvem Geo han i virkeligheden er. Vi håber, at vi har fået advaret dig i tide, og at du kan nå at sige nej. Hvis ikke, kan vi kun sige, tab og vind med samme sind, og dertil tilføje, når nu ikke kan sidde fast på teflon, hvorfor kan teflon så sidde fast på stegepanden? Tak for i aften.